dag skal vi spille noget Farming Simulator 2015. Ja. Igen, ja. Vi har spillet på den her lige før, men så skete der et eller andet. Min mikrofon, den virkede ikke. Vi har slået noget lyd fra. Så prøver vi bare igen. Men vi har spillet lidt på den. Så, men ja, som I kan se, så sidder jeg med mit splinter nye Logitech G27. Der følger et ret med, en gearsang og nogle pedaler med. Så, og vi har spillet lidt på den, som I kan se. Så det håber jeg ikke, det gør noget. Eller det skal ikke kunne gøre noget. Hov. Sådan. Så vi skal til at hav og så igen, tror jeg. Og vi skal lige have parkeret den her et eller andet shit sted. Den glæd der. Og jeg kan ikke forstå, hvordan I kan holde ud og se indenfra. Jeg fucking hader det. Ja, nu har jeg fattet det. Ja, shit mand, nu kan jeg ikke se noget. Og min intro, som I så til at starte med, den har min ven lavet sammen med, ja, ham selv. Han hedder Nick Andersen. Og I har sikkert set ham måske før. Jeg havde sin gamle YouTube-kanal, den gik sådan lidt i stå. Men der så I ham nok også lidt. Men han har i hvert fald været med til at lave min intro. Ja, han har lavet min intro. Og han har også sin YouTube-kanal. Jeg synes lige I skal gå ind og så lige tjekke den ud. Så tror jeg han vil blive glad. Vil du ikke det, Nico? Så men traktor, det kan jeg godt lide at se indenfra. Det var så hyggeligt, synes jeg. Jeg synes det er irriterende, fordi i Skærborg, der skal man der sidder skærbordet, og så kan man bare ikke se, hvor man kører hen. Det synes jeg, det er faktisk det er skide irriterende. Men sådan, så kan jeg bare lære at købe en vogn. Så og Nico, hvad er det for et program vi optager med i dag? Kan du forklare lidt om det? Ja, det er et program, der er blevet rigtig populært lige i øjeblikket, som Fraps. Facebook Fraps, de var klart det bedste. Det får ikke gå til OBS, fordi det kan en masse ting. Det var derfor Axel havde webcam på blandt andet. Det er også på, at han kan bruge OBS. Nej, det er ikke. OBS, det er et rigtig lækkert program. Og hvis I ikke kunne høre helt, hvad Nikolaj sagde, så sagde han, at jeg spiller med OBS. Og det synes jeg faktisk også, I skal gøre, fordi der er webcam på, så I kan se, hvad jeg laver. Jeg vil gerne sige, at den er indviklet, det almindelige optagelse. Ja, men det kræver lige lidt flere indstillinger. ja, jeg er lort. Fraps, de skal nok ikke gå nu med. Fraps, det er faktisk næsten uden op, så I kan finde ud af, fordi det er virkelig sådan. Wow, virkelig. Og kan vide, om vi kan gå ind og købe noget. Hvad skulle vi købe? Vi skulle købe en større have. Ja, jeg tror bare vi køber den her. Buy this shit. Og så sælger vi bare det gamle ravelse. Og så tror jeg også vi køber. Vi skal lige have en ny traktor.
Vi sælger den her. Ja, der købte jeg den, undskyld. Wow, virkelig. Den der Axel til far vil købe og tænke, for selv. Og så har vi 2 Deutsch, tror jeg. Ja. Vi kan godt beholde 1 Deutsch. Men så skal vi også have... Det går, du køber. Jeg kan jo sagt... Du har stadigvæk ikke verdens penge. Du skal stadig have en del. Køber bare den her. Nej, det var fandme dumt gjort, det der. Det var et dårligt køb. Så, men... Jeg tror, jeg køber den her stedet for. Vi skal også have en større såmaskine. Se, så vi er allerede i gang. Så... Og jeg har faktisk lige glemt at optog. Undskyld, jeg var så stille lige her. Jeg var bare lige lidt fokuseret. Hvad? Jeg var lige fokuseret. Shit! Det gjorde jeg ikke. Jeg sagde, jeg er fokuseret. Jeg tror, der holder en vægtklods. Der ligger en vægtklods op på... Ja. Så drejer jeg bare lige her. Og det er meget behageligt, synes jeg, at køre med Logitech G27 her. Fordi at du lever der mere end i spillet. Fordi det er dejligt at have sådan en ret her. Synes jeg har haft... Jeg fik det første tattoo i dag. Og jeg har fået det af min far i England. Og ja, min far bor i England. Så thank you so much, dad. Hvis du ser med derude. Det tror jeg ikke du gør. Så men I må gerne, hvis den her video her, den bare får, hvad skal vi sige, 10 visninger, så gør jeg et eller andet dumt. Og I skal selv bestemme helt frit, hvad I vil gøre, eller hvad jeg skal gøre. Jeg skal nok sørge for at gøre det. Ja, Nicolaj skal nok sørge for. Så det er bare fint nu. Jeg tror bare vi skal sælge den her og sælge den her. Jeg skal bare lige have lidt på. Nu undrer jeg mig bare lige over, hvorfor fuck jeg har købt en hav. Nej, men altså fordi at den der såmaskine jeg lige har købt, den kan hav. Ja, det må man jo undre sig over. Så der ligger lige en vægtklods heroppe. Har jeg i hvert fald set før. Ja, Nicolaj, hvis I kan høre Nicolaj i baggrunden, så er det fordi han sidder og spiller LOL.
Nej, hallo. Okay, den så